Hej og velkommen til endnu en video her på Fnuggys Verden, og det er mig, der er Fnuggy. Den her gang, der skal vi lige have kigget lidt på Need for Speed, Most Wanted. Ja, du hørte rigtigt, Most Wanted. Det er den nye af dem, der kom i 2012, og man skulle jo egentlig at sige, at det er jo nok nærmere en Burnout Paradise 2. Men de har så valgt at kalde det Need for Speed, Most Wanted. Det er jo Criterions, det er samme som står bagved Hot Pursuit, som sjovt nok også var en genindspilning, hvis man kan sige det sådan, af tidligere version, som det også har været tidligere. Og Criterion er jo også dem, som har lavet af Burnout-serien, så man kan jo sige, at det her spil, det er jo sådan mere eller mindre Burnout. Det eneste problem, der så er, hvis man skulle sige det fuldblods Burnout, det er, at der er politijagter i. Så det er jo så Need for Speed-delen. Så det burde faktisk sige Need for Speed Burnout. Det, er nok, det har nok været en mere passende titel til det, må jeg nok indrømme. Men det var et spil, jeg sådan lige tænkte at købe. Jamen, tænkte på, nu har jeg så lige set, nu så jeg blandt andet, men jeg lige så nogle reviews af det, eller så nogle videoer med det, hvor jeg så, at der var en Lamborghini Countach i spillet. Dog har jeg ikke set den endnu, men jeg har en lidt fornemmelse om, at den nok skal være der et eller andet sted. Men nu prøver vi lige at blæse lidt rundt her en gang. Skal lige have skruet lidt ned fra mit headset her en gang, fordi det er pænt højt. Og musikken er jo i hvert fald pillet ned. Men nu skal vi lige prøve at se, om vi ikke kan finde en anden bil. Altså, jeg har også flere biler også. Jeg har også en Lamborghini, jeg kan jo køre rundt i, men jeg synes bare, det her sted, det her er ligesom lækker at køre rundt i. Og jeg skal lige sige med det samme, at jeg er ikke fan af selve Most Wanted her, fordi at den har en elendig styring. Det er jo fuldstændig som om, at den først reagerer efter, man har styret mange gange. Altså, som om, at styringen virker noget så tung, og så har den så de der skides fejl i, ikke? Hvor man så bare tænker på, jamen, når jeg så også en anden fed feature, jeg også synes, der er her, som også er taget lige ud af selve Burnout. Men nu prøver vi lige at fise hen til den her Ford her. Og bremslængden på bilerne, det er også rimelig lang. Og så er der selvfølgelig lidt musik her, men vi skifter lige bil ved at trykke på Y. Og så er vi lige pludselig inde i en ny bil. Det er jo rimelig fedt nok. Og det er jo så også den fornemmelse, man jo også får, når man så ser de forskellige reviews og sådan noget. Jeg ved godt, bilen var der. Sådan der, ja. Og der, nu tør jeg godt ved med det her. Skal vi se her. Okay, den kunne jeg sgu godt køre. Okay, fint nok. Men jeg synes bare mange gange, når man for eksempel ser reviews. Altså nu er jeg faktisk rimelig forbavset over, at man ikke skulle købe den her i storen, fordi ellers så ser man rigtig mange biler, man skal købe i storen. Vil jeg prøve at se her. Den kan jeg sgu sjovt nok godt køre, okay? Men altså, jeg har faktisk stødt på mange biler, som man faktisk skulle købe. Nu prøver vi lige at se, om vi ikke lige kan komme op til en. Og der er bare ikke, der holder en der med lygter på, den Dodge. Yes, se der. Der har vi en sådan hammerfed bil der. Den skal man købe i storen. Og det er jo så sådan nogle af de ting der, jeg simpelthen bare hader helt, fordi det er jo faktisk ikke rigtig noget, at nogle af de, dem der, som laver de der reviews, nævner overhovedet, eller den der irriterende styring, der er. Nå, så har jeg så... Hvad var så det, der lige glemte det der? Hold op. Men altså, jeg må sige, at det du så ser her, det er ikke, men det er jo så, at jeg simpelthen har pillet alt grafik af. Og den kan godt køre. Vi prøver sgu bare at køre den her. Men altså, jeg har pillet så meget grafik af som muligt, for at selve styringen ikke skal... sådan ikke skal føles alt for laggy og det hele. Men jeg synes generelt, at den suger lidt for meget liv ud af computeren i forhold til, hvad der rent faktisk er i spillet. Men jeg skal i hvert fald have givet det her en ordentlig fair chance, selvom jeg ikke rigtig har været fan af Need for Speed.
sin PlayStation 2, hvor de lavede Hot Pursuit 2. Fordi Hot Pursuit 1, det var jo det var jo Need for Speed 3. Det var jo så den første Hot Pursuit, og så kom Hot Pursuit 2. Det var faktisk det sidste spil, de faktisk lavede af dem, jeg vil kalde rigtig god Need for Speed, inden de begyndte med Most Wanted, og hvad har vi. Så dem var jeg ikke lige så glad for. Men så derfor synes jeg også, det var lidt af en fejl, da de lavede Need for Speed Hot Pursuit, at de så ikke kaldte det en træer. Fordi det har jo passet meget, meget bedre. Og så for eksempel her med Most Wanted, den kunne de jo sådan set lige så godt have kaldt, kaldt Most Wanted 2. Det har jo selvfølgelig også været, det har jo selvfølgelig været noget mere dækkende, synes jeg. Men fordi det er jo også mange gange det, der kan være en smule forvirrende, fordi man kan jo stadigvæk spille Need for Speed Most Wanted på lige computer, vi har i dag. Så jeg forstår faktisk ikke helt selve logikken bag de nye udgivelser af titler i dag, hvis de ikke rigtig gider at bruge tiden på at navngive dem ordentligt. Fordi at for eksempel være folk, der er lige så gamle som mig, som eventuelt også startede på PlayStation 1 med os, ja, det kan sgu godt være. Men fordi så kan man jo selvfølgelig godt mange gange godt blive en smule the moment of truth. Jeg har faret rundt nu i faktisk i godt stykke tid for at finde den. Lad mig se. Yes, så er pengene ikke spildt. Jeg er godt nok glad for, at jeg ligger på tre dyne, ellers så har jeg godt nok blødt igennem der. Ej, hvor fedt. Det er nok den flotteste sportsbil, jeg nogensinde lavet næste efter Ferrari F40. For hulen da. Det virker altså ikke den anden vej rundt. Ej, det var fandme rasme lækkert, mand. Men altså, men ellers så er der en del biler, man faktisk skal købe i spillet her. Men nu skal jeg bare ligge og fare rundt i den her. Er der så en mere? Okay, der er altid en til. Som man siger, der kommer altid en sporvogn til. Og nu tror jeg ikke rigtigt, der kommer nogen tog her. Men det var et, jeg købte på Origin på, hvad var det, 74 kroner eller sådan noget der. Det synes jeg, det var rimelig billigt nok. Men jeg må sige, at det meste af dagen, der havde jeg godt nok været en del skuffet over, for jeg har jo også set en del fede biler, som man faktisk skulle have købt. Men det er lidt, altså det man måske skal vende sig meget til, det er jo nok den der, den der lidt langsomme, lidt sløve styring, der er. Og den del er sgu lidt dårligere, end man normalt forbinder med selve Need for Speed, må jeg nok alle være ved. Men det er jo selvfølgelig noget, man selvfølgelig kan vende sig lidt til. Lad os prøve at se, om jeg kan slå meget rekord. Det kunne jeg. Yes. Stick down, man. Men nu kan du se, hvordan jeg hedder på selve Origin. Og skulle du også have det her spil, ikke? Jamen, så kunne det jo være, at vi eventuelt kunne finde ud af at slå hinandens rekorder. Fordi det er jo en af de ting, der er fede lige for spilspillene nu, hvor de har autolog, og de har alt muligt. Det er jo så, at man kan bruge tid på at se, om man ikke kan slå hinandens rekorder og sådan noget der. Men nu vil jeg i hvert fald bare gerne slutte af her en gang, fordi nu kører jeg virkelig i det faktisk, den der faktisk har gjort, at jeg rent faktisk har købt det her spil. Det var fordi jeg så kundtagerne med, eller LP5000, eller også er det LP500. Det er faktisk den der faktisk er den flotteste model af den her. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Fordi egentlig så havde jeg rent faktisk planer om, at jeg simpelthen bare skulle sable det her spil ned. Fordi der er jo rigtig mange ting, at man kan kritisere Need for Speed-spillene for. I hvert fald alt efter Hot Pursuit 2, efter min mening. Men altså, nu hvor den her bil ikke var en betalingsbil, så er det jo okay nok. Men jeg synes stadigvæk, styringen den virker noget,
der virker noget tungt, som om, at den skal have en stor drej, sådan de har en stor drejradius, før det rent faktisk virker, og kører man stærkt i et sving, og det, jamen, så, men det kan måske være, det er den der need for speed-styring, man måske lige skal vende sig lidt til. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og på gensyn næste gang, jeg uploader video. Hej.